Det er jo bare sådan en velkomstvideo. Ja, og så skal vi faktisk også lave et lille haul. Et haul. Okay, så først så har vi købt en gave til Sissel og alle de piger, der har behov for den. En negl. Så vi har købt en rød neglelak. Præcis, ja, også til min tær. Vil du lægge på min tærplan? Det vil jeg gerne. Og så skal vi til mega funny. Frida, luk øjnene. Luk øjnene. Nej, du har ikke lukket øjnene. Jeg kan se. Nej, du skal Luk ikke. dem. Det er faktisk virkelig. Kig. Konfetti. Vi har Kanon. konfettibomber. Til at få skræk folk. Eller sådan noget. Til at vække folk. fucking meget skide. Og ja, Okay, test. Test. Kig på den anden, og så er det bare sådan. Den skal vi have. Den skal vi have. Der er dyrkød i. Nej, ikke dyrkød. Hvad hedder det? Frugtkød. Frugtkød. Ikke lækker. Nej, der skal ikke være dyrkød. No. Der skal ikke være frugtkød i. Ja. Nå, så vi købt BSS. Betis. Og Indsæt. sætningsspil. Ja. Hvad rater du den? Den her kan jeg godt lide, de der center, der Chris, og så er der dem her. Jeg ved godt, hvad du trækker op. Og hvad rater du den anden? Den her tror jeg nok. Så det er bare lægge min i fodret, hvis Det jeg. var vildt jo så. Fordi vi har både kakao, og så vil vi lave en video. Hvor mange skub? Hvorfor har vi købt det? Ja. Nej. Så fandt vi sådan. Vi fandt den i en hoppevogn. Hvor vi hoppede med Stefan. Han kunne ikke snakke, og han var 7 år. Det kan man ikke. Burde man ikke godt kunne snakke som 7 år? Hvordan starter man? Frida. Skriv, hvis I godt vil med nogle videoer der, og hvis I gerne vil have en ligesom spørgerunde, fordi så skal vi nok lave et til jer. Still holding on to something so caught up in my job. Didn't see what's going. Det er jo selvfølgelig marketingsmanageren, der snakker. Jeg er marketing x PR manager. Alle de kampagner, I ser, det er mig. Eller Eveline, der står bag det. Så det er også mig, der sender PR gifts out om et par år, når de bliver real big. Yeah. Ja, vi har lige fået tortellini til aftensmad. Panini, det har vi. Tortellini. Jeg tror, der passer kødsovs. Hvad har du fået at spise? Ja, hvad har du fået at spise? Tortellini. Du var lige ved at det. Ikke fed. Okay, skal vi tage den? Hej, det var den for den video. Det var lidt en hulter video, men vi håber at se jer til næste video. VILD Sigrid. Emma